Hej. Produkttyper kan give dig et overblik i kategorier over dine forskellige produkter. Jeg vil nu vise dig, hvordan du opretter produkttyper i Clevercost. For at oprette produkttyper er den nemmeste vej at gå gennem produkter. Scroll ned. Her kan du se en graf, der lige nu er tom. Den siger ingen data at vise i fordelingen af produkttyper. Og det er fordi vi endnu ikke har defineret de forskellige produkttyper, der tilegner sig til de produkter, du har købt ind. Så hvis vi fx kigger over listen her af alle dine produkter, så kan vi finde fx agurker. Så kan vi skrive grøntsag. Og der er en agurk mere her, grøntsag. Og så har vi noget ananas, det kan være frugt. Ananasstykker, frugt, asparges, grøntsag, avocado, grøntsag osv. Når du har markeret alle dine produkter, hvilket ikke tager så lang tid, som man skulle tro, så kan jeg lige opdatere siden her, så kan du se, kommer der en graf over fordelingen af produkttyper, f.eks. grøntsager og frugt. Og på den måde får du et meget bedre overblik over, hvor du bruger dine penge i din forretning. Inde under dine produkttyper kan du så ændre navnet på de produkter, du allerede har navngivet, eller tilføje nye typer, eller slette dem.